Du får her en fix lille vaskemaskine, der i den grad lever op til kravet om bæredygtighed. Modellen har en lille kapacitet, og derfor kan du ikke vaske helt enorme mængder tøj i én vask. Men leder du efter en vaskemaskine til den lille familie, så er den her model et godt bud. Maskinen har et godt lydniveau, så bor du i en lejlighed, vil støj ikke være noget problem. Den har i alt 15 programmer, hvor du i den grad bør lægge mærke til hurtigprogrammet på kun 15 minutter til let snavset tøj. Og de to økoprogrammer, som er særlig energi- og vandbesparende. Og har du behov for at forudindstille programstart, så har du mulighed for at gøre det her via timerfunktionen. Husk lige at måle efter, at modellen passer ind hjemme hos dig. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.